for Hines. Mattia è deciso senza paura, Laurent Roux fra TVM. Hamburger, Skibby og Sørensen har valgt at følge den strategi, som er lagt ind af Bjarne Riis. Her får vi at vide, at vi er rankepunkteret. Skal han altså ud på en opkørsel. Men det er sjældent mange sekunder, de mister der. Monique Fernandez Hines af MAPI, sportsdirektør, der lige har været oppe, har fået at vide, at kører for etappen. Fordi det er ligesom om gassen er gået af personen af MAPI, Olano og Rumminger, efter det fremstød, de havde tidligere, hvor de med det samme kunne mærke, at de blev bragt under kontrol af Riis. Bourgognon, hængende. Det er bestemt ikke ud til at have det godt, Bourgognon. Det er ligesom om det er tråden, der er lige ved at knække over. Og det ja. Gjorde den vist der. Det gjorde den. Det tror jeg er uopretteligt. Syret til i benene. Næsten kiggende tilbage efter hjælp. Sekunder kun fra forfølgergruppen her og frem til de to forreste, Bouchard Yaman. Men også Laurent Roux. Kiggende på de øvrige. Hvor altså Roslotto er repræsenteret med to mand. Og så er der en visuel forbindelse mellem forfølgerne og de forreste. Bouchard har defekt. Og det er lige nok det, der skulle til for de bagerste. Jamen, er alene. Men søg ind i gruppen her. Som Bouchard lige nok når at holde kontakt med. Ja, det er så et spørgsmål om, han er så demoraliseret efter at være indhentet, at, at man ikke kan komme op til gruppen. Men han ser noget ivrig nok ud. Ja. Så Yaman hentede. Og Madouas træder tempoet. Og to Roslotto-mand her. Og så Bouchard ved at komme op. Igen forbindelse med fronten. Laurent Roux.
næsten hele Telekom-holdet, der sidder fremme. Og situationen, som vi kender fra Indurain med Ries, med gule trøje, som 7. og 8. mand i kæden. Og han har fortsat Sabel siddende oppe og arbejde hos for ham. Sabel med trøjen, der er grøn som skoven. Lidt uenighed her. Madouas vil have de bagste frem og lave et stykke arbejde også. Og vi har også set, at specielt Chippe Gonzalez, den grønne rytter med de grønne bukser, har hængt og lukreret længe bagud. Encarto. Lidt skyer, men pæne balance. Skinner solen fra en næsten skyfri himmel. Ja, det er en pragtfuld naturpark herude, Vercors. Som genskyldes af Dromdalen. Ryttere i front af feltet, eller i front af løbet i etappen her, eller bliver jagtet af Telekom her, hvor Ries har samtlige sine ryttere frem. Forskellen 2 minutter. Kører den anden side ind på de forreste på det sidste. Langt mere varieret hold, end man havde troet på forhånd. Måske ikke end hvad Ries havde troet, men det er mange strenge på buen. Temporyttere som Hebner, Brian Holm, Aldag, og så ryttere, som virkelig har vist sig at kunne lave stort, stort arbejde i bjergene, som Føls og Ulrik. Men også et hold, der, som du tidligere har været inde på, Jørgen, der er løftet af pludselig at have en mand, som de kan se kan vinde det her Tour de France. Ja, det er lige præcis det. Malte Godefroth forklarede pressemødet i går, at hvordan kan det være, at de har så godt et hold her. Han var blevet spurgt af Ries direkte, da de lavede kontrakt. Jamen har du, spurgte Ries, et hold, der kan vinde Tour de France? Jeg har nogle gode ryttere. De har kun manglet en leder, og det er det, de har fået. Og han sidder lige nøjagtigt her i gult.
sejt, malende tråd. Op ad bakken, Brumminger herude til højre. Dorein er der, side om side med hans efterfølger måske. Polano. Forreste på dig angreb. Tre mand prøver at komme afsted. Det er spurten, det handler om. En konkurrence, der føres meget, meget klart og sikkert af Richard Wierenck. Ingen af de ryttere, der var fremme og spurgte her, kan true. Han har 173 point. Ries har 115. Brumminger 105. Luc Leblanc 95. Og Miguel Indurain 87. Bo Hamburger er nummer 19 med 18 point. Sørensen nummer 25 med 10 point. Madouas, Kines, Jermann. Og så er der en mindre nedkørsel her på omkring 3, inden det igen går opad. Billedet det samme i fronten af feltet. Telekom arbejder hårdt. Og når de to næste bjerge er forseret, så kan vi sige med 100% sikkerhed, der skal uheld til at ændre situationen for Ries. Han er måske feltets allerbedste nedkører. To minutter er de efter. Ti mand i front. Og altså med et hul på to minutter ned til feltet her. Feltet styret af Telekom. Montagna i Malatra passerer. Nu gælder det Col de la Bataille. Og det er jo altså slagets bjerg, som du siger. Men det ser ikke ud som om, der bliver meget slag. Nede mod Lorsal, hvor der er spurgt. På et eller andet tidspunkt vil de folk, der føler sig friske her i den her gruppe, forsøge at komme af med de andre. Der er ingen tvivl om det. Kan Jermann stadigvæk noget? For ellers Monique Madouas. Måske sammen med Fincato, som har vist sig godt kørende. Ja. Thank you.
netop de to, vi har et billede her med Fincato forrest. Toppen af Col de la Battaglia er der 50 km til mål. Så tidsmæssigt må man sige, at der er sat lidt til på det sidste. Tempoet generelt gået ned. 1 kilometer til toppen. Fortsat Fincato, der trækker. Men lad os endnu en gang understrege, at ingen af de ryttere foran har mulighed for at true den gule førertrøje, som Bjarne Riis sidder med her midt i billedet. Riis fremme. Og Giorgio Banesto er det omgående også. Andre rytter, kan man se, Rumminger er lidt længere tilbage, de holder øje hele tiden. Hvad ved Riis? Nu er vel ikke ude på at angribe igen. Det vil umiddelbart være tosset. Men omvendt, så er han jo en angriber, så han kunne godt finde på det. Ja, det løb har været så fuld af uforudsigelige ting alligevel indtil nu. Så man vil jo næsten ikke udelukke noget som helst. Det er et dejligt åbent Tour de France. Og med en god gul trøje, der er vundet ved angreb, ved offensiv. Det er det, der gør det til en god overgang, som man vil huske. På årgangen, så er der også meget gode vine her i. Gode røde Hermitage-vine. Tunge. Man godt må have nogle år på bagen. Og fremragende hvidvine. Med Bernier-druen. Gastronomisk er det glimrende område. Restaurant Pic. Restaurant Pic. En af de bedste restauranter i hele dette her område af Frankrig. Imponerende at Brochard kan gå frem igen. Han gør det, og med sin acceleration er han lige ved at springe gruppen. Mere moderat tempo synes der umiddelbart at være her hos Telekoms frontgruppe. Det må være Jermann, der er blevet smidt af blandt de forreste. Ja, det er simpelthen autoritet fra Telekom. Sørge for, at farten er god nok til, at det tager lysten fra angriber her på stigningen. Fuldstændig præcis de senesatte Riis.
Det er godt at se Brian Holm frem igen. Ser ud til at være kommet sig. Det har været en god hviledag for ham uden tvivl. Det var godt, han kom igennem de skrappe bjergetapper med sin diarré. Nu er han der. Og vi får med at se det 100% sikkert i de kommende dage. Men tiden går. Og vi kan se, at der er øget kraftigt fra de forreste og ned til feltet her. Men som sagt, ingen i den forreste gruppe, der er inden for 20 minutter. Jo, der er lige nøjagtigt Fincato, han er 19.47 efter, som den bedst placerede. Så de 2.57 ude til venstre betyder altså intet i det samlede klassement. Men der vil nok ikke ske mange andre ændringer end dem, som du var inde på. Nemlig, at nogen vil prøve at komme afsted fra den forreste gruppe for at afgøre etapesejren. Og mens startbyen Gap jo virkelig er en
et kendt sted på Tour de France-kortet, så er det første gang, rytterne kommer her til Valence. Ja, det er egentlig mærkeligt, fordi Valence ligger jo simpelthen som et stort krydspunkt, vej A7 nordpå ned til Marseille, og med også med TGV-toget, og så jo også den klasse fra vest til øst, fra øst til vest, Julius Caesars vej. Det er jo en gammel romersk koloni, det er en absolut meget central by i Frankrig. Og et fantastisk smukt område at køre ind over, ind her tværs over landet, fra Gap til Valence. Meget. Virkelig, og det er jo deres stemme, de kører her. Meget snoet og meget, meget skovrigt. Store frede og Vercors. Og så Drôme-floden, som skærer sig ned, og nogle steder står ned, er helt nede i en dal, omgivet af store, store klipper, klippestykker, som man ligesom kastede med en kæmpe hånd der en gang i tiden. At Telekom. Hvor der er Spurt. Det er jo selv, som har Abedi fra det 12. århundrede. Bjerglandsby, faktisk i 1000 meters højde. Og det var et strategisk sted, Tour de France i 87, da Jean-François Bernard ved den gule trøje punkterede på det uheldigste tidspunkt, hvor han måtte se Stephen Roach køre og Charlie Martel, og derved mistede den gule trøje. Laurent Roux fra TVM-mandskabet. Her kørende ind dagens anden spurt. Så kan vi se Abbedi'et i baggrunden. Gamle Abbedi. Hvor munkene levede. Så er der også mange kroer, gode kroer på vejen. Blandt andet ganske kort før Valence. Berømt kro, som familien Pic, deres oprindelige kro, Restaurant Dupin. Det er en familie, som i tre generationer har drevet kogekunsten til store højder. Stor gastronomisk nydelse. Så der forsøger at komme afsted. Men det lykkes ikke. Ikke umiddelbart i hvert fald. Det er første tegn på, at man forsøger at tynde den ud. Her har vi Abbedi'et. Venstre i billedet. Og så
fra 12. århundrede. Der blev det grundlagt. Og så har vi lige fået en gæst herop, en arkitekt ovenikøbet, men det er jo ikke så meget det, vi skal snakke om. Det er John Wettling. John Wettling, der har nogle helt specielle ting, han arbejder med Bjarne Riis med omkring luftvej og luftvejsfunktioner. Ja, ja. Altså Bjarne bruger et produkt, der hedder Ion 2000, som han opsætter i sit værelse. Og der sørger hans hold for hele tiden, at denne her ionisator flyttes med ham hele tiden, sådan at når han kommer til det sted, hvor han skal overnatte, så opholder han sig, når han sover, i ioniseret luft. Og det vil sige, at luften bliver fuldstændig renset for alt, hvad der er små partikler, og samtidig bliver luften så ionfyldt, hvilket gavner hans lungefunktion. Når han så, før hans præstation og efter præstationen, der bruger vi så et udstyr, som vi kalder for MET 4000, som pålægger ioner på hans muskler, hvilket arbejder musklerne rigtig godt op, så de bliver bløde og lækre igen. Det vil sige, at hans formåen forhøjes, ikke? Fordi ioniseringen gør, at hans muskulatur bliver meget blød og lækre igen. Jeg tror nok, Bjarne vil fortælle lidt om det i aften til et blad. Og ellers kan I jo prøve at snakke med ham selv om det. Hans massør, som også arbejder med det, er også meget begejstret og kan direkte mærke, at muskulaturen er helt anderledes at arbejde med, efter han har brugt den her ionisering. Så vil jeg spørge dig også, hvordan synes du, han ser ud? Hvordan virker han nu? Han virker utrolig også. Hans øjne, altså der er i den grad energi i ham. Jeg skal jo ikke her påstå, at det er derfor alene, vel, men det er jo sådan, det er jo marginalerne, vi snakker om. Ikke? Jeg kan sige, at det danske håndboldlandshold, pigelandsholdet, de bruger også ioniseringer og tager det med til Atlanta nu. Ikke? Og Bjarne er jo også meget interesseret i at tage det med til Atlanta. Vi forventer nu her, at det vil være et produkt, som flere og flere vil synes om at bruge. Ikke? Vi siger tak til John Wettling, og så kan vi konstatere endnu et lille stykke af den gule trøje. Alt det, der skal sættes sammen. Ja, og slutte, ja, ja, ja. Tak for det. Tak for det. Og fortsat Telekom, der styrer det. Christian Hennen i front. Den er ude til højre. Der er altså nye, interessante ting. Næsten videnskabelige karakterer. Og vi kan jo sige, at sådan er cykelsporten jo også blevet i dag. I forhold til, når man tænker tilbage på, da de kørte rundt med dæk om halsen igennem barske terrænger under alle forhold. Og så til det, der sker i dag, hvor de nærmest fuldstændig er bygget op til det optimale. Alt er brugt til det yderste, alt er udnyttet her. Er det lunger, muskler og luftveje? Ja, at viden om kroppens funktion og viden om en rytters kapacitet er virkelig blevet en videnskab. Og de personlige trænere, som de forskellige ryttere har jo berømte for, at bygge meget individuelle træningssystemer op. Det er jo ikke sådan, at det hele går efter som en fabrik. Det er virkelig individuelt. Men cykelsporten er også blevet meget hårdere. Sæsonen er blevet meget længere. Så det er blevet mere specialiseret. Og man skal altså vide meget om sig selv. Det bliver de hjulpet til selvfølgelig af den her rådgiver, som vi lige har hørt. Rytterne ved utrolig meget om sig selv, og styrer jo også delvis, hvordan de har det på cyklen via de
minicomputere, som de har, hvor de kan aflæse deres puls. Deres egen puls tæller med, faktisk. De kender deres maksimum, ved når de overskrider eller i nærheden. I dag er der ikke så forfærdelig meget, der er blevet overskrevet. Tiden er faldet, eller tempoet er faldet en del på det sidste. Sluttiden siger i øjeblikket omkring klokken 17.25. Der resterer omkring 35 km her, hvor Dannebrog passeres på vejen. Dannebrog flot, hængende her i bjergene, og gruppen her en forspring i dette øjeblik på 3 minutter og 5 sekunder til Telekom og Ries. Men som sagt, den gule far og gule trøje ikke i fare. Pincato, nærmeste mand på Bjarne Riis, og han er altså næsten 20 minutter efter Riis. Det var et nyt angreb. Gen fra Banesto, men straks en Telekom-rytter med ham. Og det er den rigtige. Det er Miguel, der prøver at køre. Første gang vi ser det, Miguel Indurain direkte prøver at angribe Bjarne Riis. Men det var jo igen, det var jo flot neutraliseret af en Telekom-rytter straks i hans bagsted. Sikkert lysten ved det. Det, han kender jo opskriften. Nu skal han selv spise den. Men han blev simpelthen renset væk fra vejen. Telekom frem igen. Holm i anden position, rettende, som vi kender ham. Aldag lige efter. Riis. Fascinerende, flot i gult. Sølle ud til højre. Har vi lidt problemer med for mange mennesker, der kravler op på stativerne, på de stillaser, der er stillet op her overfor tribunen, hvor vi sidder, altså i målområdet. Og det leder unægteligt tankerne tilbage til Colombia, hvor en tribune brast sammen og kunne være udviklet sig til en katastrofe. Her er det Riis, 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 og også på andre navne så sandelig, udenom Dannebrog. Problemer med forbindelsen her i hvert fald. Vi har i hvert fald ikke billedet, og det får vi nu en melding om, at det samme i Danmark. Men vi håber at få den rettet op hurtigst muligt. Nu har vi da også ud for så mange uheld, som vi overhovedet kan. Dårligt vejr den første uge, og så nu igen tekniske problemer. Og det netop, da Riis kørte op igennem danskerland, havde han her sagt, op ad den fornemme bakke, der hvor der var flest samlet, nemlig op på Col de Lemos. Og derfra, der er der par 30 kilometer til målstregen.
gruppe i mand har 3 minutter og 5 sekunder. Men ikke rigtig noget terræn. Og øge det forspring i, og altså 19 minutter, næsten 20 minutter, til den rytter, der er nærmest Bjarne Riis, Fincato. Så Rises trøje er altså ikke i fare, ej heller den grønne, som Sabel har på. Sabel fører den konkurrence med 191 point, altså meget klart, foran Moncassin, der over en uge kørte i den grønne pointtrøje. Baldato på tredjepladsen, 133 point. Så følger Bleilevens med 121 point, foran Abdujabadov med kun. Hjørtebjerner er også med på listen, nummer 11 med 64 point. Men vi har også mistet mange sprinter i det her løb. Cipollini, for eksempel. Den største af dem alle, måske. Turata. Ja, de faldt fra. Cipollini havde måske sine grunde. Han tænkte vel på... Han havde sagt, at det var Atlanta-feber. Men Turata var virkelig havde vanskeligheder og havde jo et styrt. Men sådan som det var kørt i alferne, der er det også en tung en for de tunge sprintere. Det er klart, der er altid et frafald. Men ja, det gør det jo så meget bedre for Sabel. Vi skal også beklage frafaldet fra billedet herfra. Begynder at ligne noget igen. Lad os håbe, de kan genoprette situationen. Noget, der tyder på det. Vi hører nu, at det er den store altså det punkt, hvorfra det hele styres, hele transmissionen styres. Det er den mixer, der er brudt ned, og det er altså svært at få en sammenhæng i, eller fra de forskellige kameraer, og i det hele taget få billeder ind og ud af mixeren. Så det er sådan set det værste, der kan ske, men der er dygtige folk i den vogn. Vi er tilbage igen med billeder. Jermann rullende forrest her, og vi er for at vide, at vi kun har fået billederne her, men vi kan da så fortælle, hvad der sker. Der sker det, at Jermann er blevet opslugt af gruppen, Bjarne Riis og Telekom sætter fart på ned ad bjerget. Igen er det Christian Henne, det er Hebner, Aldag, der sidder foran Riis selv, helt fremme i front, i tredje position. Vi ved, hvor formidabel, hvor dygtig en nedkører han er, og han trækker omgående feltet ud, der tager den mere med ro. Og opgiver simpelthen at følge. Går ned gennem nålesving. Gennem, som det har været hele dagen, smukke grønne landskaber. Belli har sat sig frem. En psycho-rytter. Og her er vi så tilbage og kan byde velkommen til billederne igen. Dem glæder vi os over. Riis sidder i fjerde position. Og fuldstændig uden grund til at forsere. Men han har det bedst, når han har god fart på nedad. Ja, man har simpelthen taget et førergreb på feltet, og det har selvfølgelig en psykologisk virkning. Der skal noget til at bryde det op. Rumminger har forsøgt i dag. Jørgen lige haft en punktering at komme op til feltet efter at have været lidt bagud. Men det er som om, at det er fuldstændig dæmpende på alt initiativ, den måde, som Riis og hans folk styrer. Ja, det er simpelthen en stor næve, de har sat foran. Og ind i den. Ja. Mørkt. Fascinerende.
alle de forsøg, alle de muligheder, alle den kreativitet, der skulle være eller kunne være, for at forsøge at komme væk fra ris. Og som terrænet ser ud de kommende dage, der vil vi nok få nogle lignende situationer. Mindre ryttere vil kunne komme afsted, men den gule trøje vil næppe blive truet. Gent Appel langt fremme. Appel har altså fuld station for den gule trøje i dag. Det er meget, meget fint tegn på enigheden på Telekom-holdet. Den gode indstilling til arbejdet. På den måde siger Appel også tak for sidst. Tak for, at Ries har hjulpet Appel med at køre nogle spurter. Appel i grønt. Og netop de spurter var der stor diskussion om, hvorvidt Bjarne skulle lige at køre. Det var for farligt, sagde man. Eller mente mange i hvert fald, der blandt de tyske kommentatorer. De sagde, hvorfor sidder han ikke bare midt i feltet og sparer sine ben? Vi ved, hvor hårdt det er at køre frem sådan de sidste 5 kilometer. Vi ved, hvor hårdt det er at køre sprinter frem i det hele taget. Men det var som om, at Ries næsten måtte lægge en dæmper på sig selv. Han havde så mange kræfter, at han ikke kunne læse, når han sad der. Ja, han har jo simpelthen ruttet af et overskud, som han jo også fik en slags afløb for ved at tage del i den der meget, meget hårde kørsel, som man altid ser på sprinteretaperne de sidste 5-10 kilometer. Og så selvfølgelig igen hans fantastiske måde at sætte de andre favoritter på plads på vejen op til Sestriere. Christian Henn. Kigger tilbage. Vil hele tiden kunne se den gule førertrøje. Det var der et effekt. Bagude i frontgruppen, og det er Jeppe González. Men alt på plads. Feltet glidende ned ad Col de Limoges med Telekom i front. Man kan så sige, at man næsten savner den Dannebrogstrøje, som Ries kørte i den første uge, eller indtil han fik den gule trøje. Og som Skibby jo, han er jo en hurtig og kvik mand, han sagde, det er mig, der får den. Det er da synd, den ikke er i feltet.
Ja, han var jo også næsten vicemester og vicechampion i Danmark efter sit flotte mesterskab. Og han holdt ord. Han sagde til Hamburg og Ries, da de kom op til ham, og da de fik dannet den trio, at jeg kører hjem med jer som nummer 3. Jeg er færdig, jeg skal bare med hjem. Og der var ikke noget snyd i det. Det er altid meget reguleret med Skiby. Han forstår spillets regler. Han havde kørt sin chance, og han var simpelthen færdig. Han skulle overleve på den måde og komme hjem. Det var han glad for. Og nu har rytterne, som vi kan se bagud, eller lige så, 25 kilometer til mål. Forfølgelsesløb. Spørgsmålet er, hvor meget taktik der går i den forreste gruppe. Her vil der blive kørt hårdt. Og så træder den spanske mester. Lige sige, at vi har sagt, at det var Fingato, der var tættest på. Guinness er rent faktisk kun 11.08 efter. Men altså fortsat ingen trussel for Bjarne Riis. Lille Laurent Roux på TVM. Ja, det er sådan set et fund, et ønske fra Bo Hamburger. En mand, han regner med, at han kunne få støtte af i bjerg. Han er lidt type, fysisk i hvert fald, som Bo Hamburger. Og altså også med smag for at være med i angreb, ligesom Bo. Men også Bo Hamburger, der har skuffet en anelse indtil nu i forhold til de mål, han har sat sig, og den flotte måde, han sådan set kom ind i løbet på, og også det flotte danske mesterskab, han kørte. Ja, han røg ned på Sestriere-etappen i hvert fald lidt. Men det er også, det var altså også en etape, den måde, den blev kørt på. Meget, meget aggressivt af Riis. Og så efter de omstændigheder, og det var en kort etape, efter aflysningen af de to første bjerge, der er nogen, der altså kommer til at betale en pris der. Desværre var det altså Bo i den situation. Og faktum, de tal, der stod på hans regning, da den dag var overstået, ja, det var placeringen som nummer 17, 10 minutter og 32 sekunder efter. Men vi kommer nok til at se nogle angrebsforsøg for ham, nogle forsøg på at rette op på stillingen. Hans ambition er jo altså at komme op i nærheden af 10. pladsen. Det er ikke umuligt endnu. Nej, vi så de første grupper netop på den store lørdag. Den store dag, Bjarne Riis sat i scene, der sad han meget længe med, men var måske lige en anelse utålmodig endnu. Ja. Skulle have ventet lidt mere til det sidste angreb, så kunne han have været kommet med helt frem i afgørelsen. Ja. Det er jeg enig i. Han skulle have en overspillet sit kort der. Det var nok for ham at sidde mellem dem. Det var det allerfornemste selskab, bedst tjent med. Stærke sejr, Christian Henne igen frem. Og Riis kan rulle gennem hyldest, nærmest som hans æresrunde i Danmark rundt sidste år. Ja, det er som om, altså, at alle de har jo næsten haft en bedre næse for, at Riis ville få en dominerende betydning i løbet. Mere end de franske aviser, som ellers efter hans tredjeplads sidste år burde have regnet ham helt op blandt favoritterne fra starten. Og det har de ikke gjort. Først nu er det gået op for dem, hvor stærk i form han er, og hvor meget han har sat sig på det her Tour de France. Vi har ligesom glemt ham, fordi han netop har sparet sig til Tour de France og ikke vist sig så meget frem i de tidligere løb. Men det er jo også, han har jo sagt simpelthen fra starten af året, jeg har et mål i den her sæson, det er at vinde Tour de France. Og når en rytter af hans kaliber siger det, så bør, eller det kan undre i hvert fald, at så store eksperter er cykelmæssigt, som dem, der sidder på L'Equipe, ikke forstår det, at I ikke kan se det. Ja, for det er jo simpelthen det samme, som Indurain og Rumminger gør. Det er en mærkelig forglemmelse.
Og det tog som sagt flere dage, før de rigtig fik ham på plads. Der, hvor han hører hjemme, og der, hvor han står nu. Der er en lille ramme hver dag, hvor der står, og favoritterne står nævnt. Ja, nu har L'Equipe ham som den absolutte favorit med 35% over Rumminger med 20 og så videre nedad. Ja, nu er han 15 kun. Så tonen er skiftet, og ordforrådet bloserne, der blev brugt i de franske aviser efter slagene i Alperne. Ja, det var også, så han fortjente. Det var virkelig berømmet, som den bedrift det var. Minutter og 50 sekunder. Har tabt en anelse på det sidste, hvor vi også har set, at der forseres tempo øges. I feltet. Mand i front, 52 foran feltet. Men må ikke Telekom. Mon ikke Telekom vil prøve igen i dag at køre felt eller køre udbryderne ind for samling på det, og så måske køre en spurt for Jacques Sarpe, der så kan vinde sin tredje etappesejr. Madras, Bouchard, Guinness. Så var samarbejdet her kom ind i en bedre rytme igen. Jeg havde mistet lidt tid på forseringen i feltet, styret af Telekom. Bouchard, en aktiv rytter hele dagen. Og hele dagen bliver det også i morgen, hvor vi jo følger etappen fra start til mål. Fra klokken 13:40. Og det er etappen her fra Valence til La Puy-en-Velay. Og det er jo en af de etapper, som man har talt om, en af de massivt centrale etapper, som kan rumme fælder, hedder uroligt terræn. Ingen lige vej, det hele går, er meget, meget snørklet og meget frygtet af rytterne i virkeligheden. Ja, fordi når man kigger på rutens profil her på kortet, så ser den jo ikke ud til at være så slem igen. Nej, sammenlignet med bjergetappen, men det er det, at det er spredt over hele dagen, og altså, ja. Det er da et terræn for angriber, og der kan opstå situationer, hvor det er svært at kontrollere. Men sådan som vi har set Riis i dag, der virker det som om han altså simpelthen
Men det kan godt inspirere en endurance til at gå i aktion i morgen. Det kan det absolut. Og som du siger, de kroge veje, så er det jo, når de simpelthen kan lave forsvindingsnumre, kan det. Og man hurtigt får dem ud af syne, men ikke hvor langt de er foran. Og indtil man så får meldingerne, ja, så kan det måske være sent. Men vi kan i hvert fald konstatere én ting. Gris har ikke brugt kræfter i dag. Mere end dem, der var absolut nødvendige. Så han er helt givet klar til i morgen. Ja, der ankommer hele tiden folk fra karavanen. Og de deler gavmildt ud af forskellige souvenirer fra løbet. Hatte, trøjer, tasker. Sarpe fremme. Det er fantastisk flot, hvis I kan se den trumf på i dag igen, og køre udbryderne ind og smide sabel først over stregen. Ja, det må man sige. Det var en demonstration, den lavede går på Rolf Sørensens bekostning, eller i forgårs på Rolf Sørensens bekostning. Desværre, men de kan jo lave det i dag igen, som vi siger. Ja. Og de er klar over det. Der er nok nogle af de hold, som er repræsenteret foran Festina for eksempel, der måske vil komme frem og sætte lidt grus i maskineriet i den maskine, som har fungeret så fornemt og sikkert i lang tid i kampen mod de forreste her. Madouas lagt op til, at det skulle være hans dag. Kato. Og lige efter ham. Stefano Cattei. En russisk-italiensk alliance. Laurent Roux fra CVM-mandskabet. Og her Brochard. Genius, spanske mester. Der er altså en nærmest ris i det samlede klassement. Nummer 18, og afstanden op til Bjarne Riis er 11 minutter og 4 sekunder. Dem får han ikke i dag. Ja, det er svært at forestille sig, at det her glidende samarbejde, som der har været på den her gruppe, det må man sige, hvis ingen oversidder, at det skal kunne fortsætte til mål. Der vil det meget snart blive røget hul på gruppen. Men hvem vil åbne? Måske Brochard? Han har i hvert fald vist stor styrke i dag. Stor angrebsløst. Som i går, men der forsvandt han i finalen. Det sørger Rolf Sørensen for. Kilometer. Så er vi ved at være derhenne af, og det taktiske begynder at spille ind. Ja, så vi motorvejskillet til højre. Vi er ganske tæt på den store motorvej nord-syd. Lyon-Marseille. Altid store trafik knudepunkter. Det kan også tænkes, at vores lottoholdet der vil prøve at få noget ud af, at de har to mand. Det vil da være logisk. De må ofre den ene i et forsøg.
Jeg må ikke til Fincato, der skal køres fra Fincato, som vi har her, nummer 144. Men der er også på den anden side. Pines frem. Maras. Fincato. 3 minutter og 10 sekunder, altså igen øget til feltet. Og så kan vi godt konstatere, at den teori om en mulig spurtsejr til Erik Zabel, der sidder her i grønt ved siden af Ries i gul, nok er visket ud. Godt at se holden med det biske blik og det hårde trøje sammen med kammeraterne på Riese skoletrøje. Laurent Roux frem foran Katar. Eli og Bouchard. Og 10 kilometer fra Ries. Fortsat med Christian Hinn helt frem. Og de har siddet på plads hele dagen. Telekom fremme forrest feltet, eller i hvert fald den del, vi har været på. Her er det Banesto, der blev sat ud i at arbejde. Og Banesto har jo heller ikke nogen med her, men de har heller ikke nogen gul trøje, de skal forsvare. Men Banesto, det er jo sådan et virkelig gammeldags hold, som altid netop kun har haft en følge at køre for Endurain. Alle til rådighed for manden. Og meget sjældent har man set dem sådan set lave noget på egen hånd. Og inden så længe vil der nok ske det, eller muligvis ske det, at Kassai bliver smidt afsted i et første puk. Og hvis ikke det lykkes, så vil det blive Fincato. Jeg er absolut den mest imponerende tilstedeværelse her, fordi han, vi ser Jermann var faldet fra, fordi han altså har været ude i det lange udbrud, og som vi så arbejdede kolossalt i det, han har virkelig taget sin del. Det er imponerende. Jeppe González ser vi inderst fra Kelme-mandskabet i grønt. Eli fra MG og her Kines frem. Madouas, Rochard inderst. Katai. Og her. Den stærke. Spanske rytter. Laurent Roux på TVM. Og prøv at se, hvordan den hele tiden kører rundt. Kæden, skiftende føringer.
korte, men kraftfulde. Og fortsætter omkring 3 minutters føring til Loren Ro. Og små 4 kilometer til mål. Chepe González i grønt. En af 4 colombianere, 5 colombianere på Kelme-mandskabet. Der har Escartin som kaptajn. Men også har mistet stærke ryttere som Cobino og Bonnenholder. Og så er der angreb. Eli kører. Straks Ruslotto efter ham. Tre kilometer ind. Jeg ønsker at køre efter ham. Laurent Roux prøver. Madras bliver siddende. Genes kigger. Laurent Roux får lukket hullet. TVM, der har haft en etappesejr, vundet i spurt af Blight Evans. Et frisk forsøg af Elias at få sprængt 8-mandsgruppen, reducerer den til en trio. Men de er tæt på dem. De sidste 2 kilometer. Fincato frem. Eli, Laurent Roux. Og endnu en rytter kører fra den bageste gruppe. Og det er dagens store profil, Laurent Brochard. Men han trækker de andre med. Og snart vil det være samling. Lad os se, om der bliver slået kontra. Fincato rejser sig ud til venstre. Laurent Roux tager bestik. Så accelererer Fincato ned igen i tempo.
Og så angrebet fra helt over venstre side af Brochard. Brochard prøver at køre væk. Har også været hans dag. Vil være en fortjent sejr, hvis han kan gøre det her færdigt. Nøjagtigt, som det ville have været fortjent, hvis Sørensen havde vundet i går. Men her er neutraliseret. En samling. Sidste kilometer. Angreb ud til venstre. Og det er denne gang colombianeren Kepe Gonzalez. Kepe Gonzalez. En colombianer i flat terræn. Kontra ind mod de sidste 500 meter. I ren sprint. Men de nærmer sig ham. Men flot kørt. Han tog sin chance. Der gives kun én mulighed i disse finaler, disse afslutninger. Kepe Gonzalez tog sin og udnyttede den 100%. De kommer ikke op til ham bagfra. På lidt acceleration. På den sejt, konstant kørende Kepe Gonzalez i det gode tråd. Her på vejen. Flankeret af Dannebrog. Og der hammer sig igennem bagfra. Den er hård at holde. Men den gør det. Det lykkes. Ældste etappe her i Valence. Vundet af Kepe Gonzalez fra Kelme-mandskabet. En flot kørt finale, hvor han var op mod et hårdt tog, et tysk tog, Telekom, med de to trøjer, Erik Zabel, Bjarne Riis. Starten hjem. Forløsningen for Kepe Gonzalez. Og det betyder meget i hans land, det kan jeg lade åben. Der er cykles i Colombia. Indianere kører rundt i bjergene, op og ned. Så det er faktisk der, man forventer slår til, og ikke på etaper, som den her, slet ikke efter lange nedkørsler. Men tempoet har som sagt ikke været det højeste her de sidste par timer. Så han har kunnet sidde fint med, spare på kræfterne. Men det er altså flot at slå stærke folk som Brochard, Fincato. Christian Hinde, der trækker feltet ind. Sidste kilometer. Point til de 25 første i konkurrencen om den grønne trøje. Men den er ikke fare for Zabel i dag. Nøjagtigt som Bjarne Riis også i morgen vil køre i den gule førertrøje. Selvom det er sekundære placeringer, så køres der altså om pointene til den indbyrdes spurt. Skal afgøres, nu skal Riis passe på. Ikke løbe nogen risiko. Det er et meget skarpt sving her, eller meget skarpt kurve. Zabel i fjerde position. Riis langt nede. Stille og roligt, sådan skal det være. Zabel frem. Feltespurt foran Baldato. Her Riis i mål. Fortsat i gult. Holm inde. Holm, der kørte så stort og lavede så stort stykke arbejde
Paris. Og her nu er, eller en af trækkerne, der bare tager det roligt, er sådan set ligeglad med sin tid, selvom man kigger sig tilbage. Det var Jens Hebner. Spurten, Sabel til venstre. Støder frem på det helt rigtige tidspunkt. Perfekt timing og sejr. Baldato forsøgte, men nåede ikke eller formodet ikke at holde Sabel væk. Forskellen i tid på den første gruppe, som altså Keke Gonzalez vandt, og ned til Bjarne Riis fra 2.50. Ingen betydning i den samlede stilling. Her sidder de. Vinderen til højre, mesteren i midten og sprinteren til højre. Kipe Gonzalez, formidable angreb. Stor acceleration. Og overraskende sejr. Og her Fax, Gonzalez foran Guinness, Eli, Rochard, Fincato, Ru, Katja og Madras. Colombianer, næsten beskeden. En til hyldest. Lykønskning fra Bernard Hinault. Og jeg kan love mange, der står med armene netop, som han gjorde her, Gonzalez. Colombia, et skønt, smukt land med masser af terræn for cyklister, og det bliver udnyttet på smukkeste vis. Man ser dem køre rundt i ponchoer, langt hår, og så på et mærkcykler. Vinderen kapslet ind i skønhed. Og her øjeblikket, hvor han høstede det. Ja, betydningen er tydelig. Igen etappens tal. Rochard, der så ud til at have kræfterne, sluttede altså et sekund efter. Men her, den danske Bjarne. Rytteren, der fører Tour de France, og rytteren, der nu blandt alle eksperter er favorit til at vinde løbet. Til at vælte Miguel Indurain fra tronen, får endnu en gul trøje over sig. En trøje, han tog så fascinerende på etappen op til Sestriere, og siden har forsvaret på fornemmeste vis. Ingen tvivl om, hvad der skulle ske i dag. Jeg har hele tiden kontrol over tingene. Og vi klapper af dig, Bjarne. Men der bliver spændende dage, som vi har været inde på tidligere. Og det bliver svært at måske kontrollere det, men han gør det med så overbevisende ris, at man næsten ikke kan forestille sig, at han skulle komme i vanskeligheder.
Nu er han også konge af den løve. Et studie i hans terræn, bjergene, og her den samlede stilling. Ries, 40 sekunder foran Bazin. Brumming og Olano, helt nede til nummer 8. Indurain, 4.38. Og det er der altså ikke rykke på, flarokeret ved, efter dagens 202 kilometer. Stadig ryttere, der kommer drøsende ind. Der skal lade ved er blandt dem. Interesser. Det har ham her, Erik Sabel, i først den grønne pointtrøje. To etappesejre. Fornem sprinter. Og den trøje vil han blive meget, meget, meget svær. Så den vil blive svær at vriste fra ham. Og han vil formentlig køre i den ind med Ries. Og kan Telekom både køre den gule og den grønne trøje på Champs-Élysées, vil det være en fantastisk præstation. En stor triumf for det tyske mandskab, for især Walter Godefroth. Det vinder Sabel foran Baldato. Godefroth fortalte, da han købte Ries til en meget høj pris. Ries med en årsløn på omkring 4 millioner. Ja, der sagde Godefroth, det betaler så meget, fordi jeg køber en vinder af Tour de France. Det vil ham her også gerne være. Han har bjergtrøjen, Virenk, men tro Bjarne Ries, det kan han ikke. Vi rangter i det samlede klassement af 3.39 efter Ries. Men med den styrke, både Ries og hans hold har vist, vil vi rank næppe kunne komme op og røre ved det. Og så skal vi jo huske den sidste lange tidskørsel, der hvor Ries kunne tage minutter fra vi rank, og vi jo tvivl som gør det. Trøjerne er altså på plads. Bjarne Ries fortsat i gult. Den grønne trøje på Erik Sabel og den prikkede bjergtrøje her på Richard Virenk. Og med det billede siger Jørgen Mader, Jørgen Leth, tak for i dag. Vi er tilbage i morgen med den store etape fra Valence til Le Puy de Valy. Og der sender vi hele dagen med start kl. 13.40.